Ja, men det gik jo super, super godt. Nu tænker jeg lidt på, altså når man er sådan en rette vært, så skal man også skille sig lidt ud og gøre noget lidt anderledes. Jeg tænker på, når du nu går i æter, nu ved jeg godt, du ikke laver programmer lige nu, men når du nu kommer til det igen, så måske lige have sådan en cykelklokke, hvor du lige sådan ringer lidt med dig til starten, i starten, der, når du lige går på, ikke? Så ved folk, nå, nu er det ham, ikke? Og så, når du så ligesom slutter af, så hvis du kan håndbruge det, gør du det? Sådan her, ikke? Hvis du ligesom gør det, de to ting, det er to lyde, som man ikke er vant til, en rette vært gør. Så hvis du ligesom kunne gøre det, så tror jeg, at du vil skille dig lidt ud, og så, ja, så vil folk altid vide, det er dig, der på. Det var da en god idé. Ja, ja, skal vi ikke lige skåle på det? Det prøver jeg. Og held og lykke med det. Ja, tak skal du have, nu. Og hvis du vil være radiovært, så må du bare sige til. Jamen tak. Du virker som om, at du har det i dig.